plus 6. Det betyder, at det bliver øges med 2, at det bliver oxideres. Så hvis vi kigger på mangan, kan vi se, at det bliver reduceret, og det er sagt, fordi at vi starter med at have plus 6, og så ender med at have plus 4, så den bliver formindsket, altså reduceret med 2. Så for at det skal gå op, har jeg lavet det her lille kryds, fordi det skal være 2 på begge sider. Så det her lille skema viser bare, at hvilke ladninger jeg har, og antal H'er og O'er. I det her tilfælde har jeg sagt, at der er minus 4 ved venstre side, altså af ladning, fordi at jeg har 2 minus her og 2 minus her. Hvis de bliver lagt til sammen, bliver det til minus 4. Det er også det, jeg har skrevet. Og på højre side har jeg sagt, at ladningen er minus 2, fordi der står 2 minus her, og det er det eneste ladning, der står på hele højre side. Og på venstre side har jeg så sagt, at der ikke er noget H, og det passer så meget godt, fordi det er ret tomt her. På højre side har jeg sagt, at der er 2 H'er. Det kan jeg også se, fordi at der er et H der, men fordi der er det her total foran, betyder det, at der er 2 H'er. Og på venstre side har jeg så sagt, at der er 7 O'er, og det kan jeg se, fordi jeg starter med at have 4 O'er her, og hvis jeg plusser det med de 3 O'er jeg har her, og det samme vil det give 7 O'er, som jeg har her. Og på højre side har jeg sagt, at der er 8 O'er, og det kan jeg se, fordi jeg starter med at have 2 O'er her, så plusser jeg det sammen med de 4, som er 6, og jeg har et O her, men fordi jeg har et total foran, betyder det, at jeg har 2 O'er, og 6 plus de 2 der giver 8, som jeg har her, som betyder, at der er 8 O'er. Så får jeg så et spørgsmål, der lyder: I hvilket oxidationstal forekommer mangan i dette eksperiment? Så har jeg så sagt, at i eksperimentet er der at mangans oxidationstal går fra at være plus 7 til plus 2, til plus 6 og så plus 4. Og det kan jeg se ved, at den starter med at have plus 7, som jeg havde, og så går den til plus 2, og så plus 2, og så går den til lige et øjeblik. Jeg har vist lagt mærke til, at der står plus 7, men i virkeligheden skulle der stå plus 6. Så er det helt fejl. Men så går den så fra plus 6 til at være plus 4. Og det passer også nogenlunde med det, jeg har skrevet. Altså, at der står plus 7, at jeg starter med at have plus 7 til 2, 6 og så ned til 4. Men for at bekræfte det, så kan man kigge på det periodiske system, som for eksempel her i mangan, så står der også de tal, jeg har, for den går fra plus 7 til plus 6 og plus 4 og videre til plus 2. Og det passer meget godt med de tal, jeg havde, som så er de 4 tal, jeg har her. Så lyder spørgsmål 2. Under hvilke omstændigheder giver hydrogensulfid det største fald i oxidationstal for permanganat? Så har jeg så sagt, at det største fald sker, når mangans oxidationstal står på 7 plus og går hele vejen ned til plus 2. Det vil jeg mene er det største fald, der sker for hydrogensulfid. Og det er, hvad jeg har at vise.